Hej. I dag der leger jeg lidt med mit ikopal. Både for, I kan se her. Ikopal lige ligger her. Som skal hjælpe med, at der ikke kan komme fugt op nedefra og op i min væg. Så derfor ligger jeg lige sådan en ikopal. Eller man kan også lægge murpap, men den her ikopal, den virker både som en fugtstop og en stop for radaren. Radarstråler. Radaren, det er nogle stråler, der er nede i vores jord, som kan komme op, og nogen mener, at de mener, at det påvirker os. Især når vi sover os med dårlig søvn og alt sådan noget. Så det kan man også sikre i dag. Jeg tror, det er nemmest, hvis jeg lige viser her, hvor jeg kan tegne. Hvis I kan se det her. Hvis man har en væg her. Og så der kommer et betongulv her. Så her. Der vil altid være en revn mellem væg og gulv. Så derfor ligger jeg noget pap her, det der ikopal. Og så går det ud i mit beton, sådan at de stråler, der vil kunne komme her, og så komme op her, hvor revnen var, de bliver stoppet af mit ikopal. Så nej tak til radonstråler, og nej tak til fugt op igennem soklen. Så ikopal eller noget murpap på, så hjælper. Sæt i gang.